Jeg er halv palæstinenser. Barn af dansk mor og en far fra Haifa, Palæstina. Et sted han flygtede fra i 1948, 8 år gammel, sammen med sin familie. Hele mit liv har jeg kæmpet med var det ene, det andet. Eller hvad jeg var. Jeg har filmet min familie for at fortælle historier om palæstinensere, der bor i Vesten, for at forsvare, skabe forståelse. شو بتذكر يعني؟ والله الحرب اللي يشوفوه الناس والله زي الجنادي بقتلوا فيها الناس اللي ماشيه. من كل الشباب هذول استشهدوا وبنات منهم. يا الله. Det her, det er ikke noget nyt. En fordrivelse og et folkedrab, der har fundet sted i snart 80 år nu. Oh my God. We're in the middle of a war now. Ja. Jeg beder dig om at blive væk derfra. En katastrofe, som min familie og millioner af andre palæstinensere er resultatet af. Hvorfor forsvarer jeg Israels ret til at forsvare sig selv? Ja, det gør jeg, fordi at et demokrati skal kunne forsvare sig selv. Der var en gang, hvor jeg stadig havde håb. Jeg troede på, at han kunne tilgive og glemme